Hej, goddag igen til jer, der kender mig. Dem, der ikke kender mig, så hedder jeg Bjarke Rosenbæk, og det her det er en videodel til Grej-anmeldelser på websitet grejguide.dk. Rygsækken, jeg i dag anmelder, er en Nordisk Tyr løberygsæk. Sagen her, den er lavet i nogle ganske robuste materialer. Det er ikke noget, som sådan lige bliver revet i stykker med det samme i krattet. Det er jo fint nok så meget for materialerne. Kommer meget mere på tekstversionen, som den her video understøtter, på grejguide.dk. Men lad os se på det. Der er 3 rum. Der er et rum heroppe foran med en ikke vandtæt lynlås. Her lyner du op i. Det er lidt besværligt, men ikke helt umuligt. Det gør lidt, at når du nu har jeg kun en hånd, for jeg bruger hånden på videokameraet. Men når du lyner her, så er det ikke helt så nemt, fordi du har flappen her, som gør, at der ikke kommer vand ind. Prøv at være med det. Så er der et stort rum her. Meget nemt at åbne. Hernede er der sågar rumdeler til hvad du nu end måtte have. Det er mange små rumdeler, men det kan være lidt skiftetøj, lidt værktøj til hvis du bruger den til mountainbike-rygsækken. Og sidst men ikke mindst, så er der et rum heromme. Det er rummet, hvor der ligger en vandblære. Vandblæren følger ikke med, der kan du selv proppe den i, du nogle gange har investeret i. Og der er udtag i højre side og i venstre side. Det var meget kort om detaljerne på rygsækken. Hele humlen med den her rygsæk, det er, at stykket heroppe, det er ufattelig bredt. Jeg er sådan medium 1,75 høj og har aldrig rigtig haft problemer med de små løberygsække før. Men den her, den skøjter rundt, den løber ned af skuldrene på mig. Du er medium til lille mand eller almindelig kvinde og ned efter, så er det bare ikke din rygsæk. Sådan er det. Det fungerer ikke på løb, det fungerer ikke på mountainbike. Så rygstykket her er utroligt stift. Det hedder noget så smart som Aircon System, og det kan godt være, at jeg sveder stadig på ryggen, og det gør jeg nu uanset hvad. Men det er alt for stift. På mountainbike, der smyger den sig ikke omkring ryggen. Det er også en løberygsæk, så det skal vi ikke kritisere dem mere for, men jeg plejer nu godt at kunne bruge mine løberygsække, som jeg tester til også at køre mountainbike med. Det kan du ikke med den her. Det fungerer simpelthen ikke, fordi den er så usmidig i ryggen. Jeg tror, at den er designet til rigtig store nordiske trolde. Og det er sgu lidt ærgerligt, fordi prisen er fornuftig. Materialerne er gode, solide til dig, som ikke går efter super letvægt. Men helt ærligt nordisk, tag lige næste sæson og producer den, så den også passer til de fleste menneskers anatomi. Så det var videoen herfra, og det var Bjarke Rosenbæk, redaktør på grejguide.dk, hvor du også kan finde hele anmeldelsen, hvis du har fundet videoen her på YouTube.